Hej, alle sammen velkommen til Guide Dk. Black Friday er jo lige om hjørnet, faktisk i morgen sådan helt officielt. Og i den forbindelse så er All Powers også på banen. Her er deres helt nye powerstation, Volix P300, som vi skal kigge på i dag. Er det her den mest perfekte powerstation, All Powers nogensinde har lavet? Det synes jeg faktisk, efter at have brugt den et par dage. Lækkert, sprit nyt produkt fra Allpowers deres Volex P300. Jeg synes faktisk, den har den perfekte formfaktor, og så vejer den faktisk kun 3,6 kg. Vi sammenligner med R600 en lille smule lige om lidt, og så tager vi også nogle specs. Men som I kan se her, har jeg stakket de her to oven på hinanden. Jeg synes, det ser cool ud. Sådan en 4, 6, 8 stykker oven på hinanden, så, så har man jo altså et super fedt op setup derhjemme. Og så kan den her jo altså også fungere som UPS, fordi den har en reaktionstid på under 20 millisekunder. Jeg synes, det er et super flot produkt, og man skal ikke tage fejl, fordi der er masser af energi i den her, men det tager vi også lige om lidt. Super lækkert, lille bærehåndtag, som sagt 3,6 kg. så den er altså ret nem at tage med. Men lad os lige kort gå den igennem, og så tager vi nogle speks. Her er toppen af vores P300, og modsat storebroren er 600, så er der altså ikke nogen wireless charging her, men der er et rigtig fedt håndtag, som gør, at den er nem at tage med. Og hvis vi lige kigger på fronten her, så har vi et ganske fint display her. Modsat deres powerbank P100, der synes jeg altså, at displayet var alt for lille. Men det her display, det er ganske fint. Vi har et enkelt 12 volt cigarudtag. 12 volt 10 ampere, altså 120 watt som sædvanligt. Vi kan aktivere vores DC output eller deaktivere DC output og det samme herover på AC til og fra og en enkelt powerknap. To gange USB A 18 watt og et USB C PD output på op til 100 watt og et enkelt AC output. Og hvis man har brug for mere, så kan man jo bare sætte en forlænget dose på her. Der er altså 300 watt kontinuerligt trækning ud af det her AC output og op til 600 watt i peak. Under min test, der trak jeg 343 watt ud af den her udgang kontinuerligt, og powerstationen her slog altså ikke fra. Så der er masser af power i den til at drive et minikøleskab, eller hvad det nu måtte være. På højre side har vi vores AC-input, og den her powerstation kan du altså lade op på en time, så er den fuld opladet. Og her har vi vores solar input mellem 11 og 30 volt, op til 110 watt kan du lade den her med. Så en 2,5 time med sol på fuld skrue, så er den her lavet op. Og på venstre side, der er bare en lille blæser og ingenting på bagsiden. Energiniveauet på den her powerstation er 256 watt timer. Det er lithium batteri der sidder i, som kan klare ladesyklusser på over 4000 gange. Og jeg fik måske ikke sagt det, men det er selvfølgelig ren sinus der kommer ud af den her, så der er ikke nogen problemer med noget af dit udstyr med støj eller noget som helst. Det er altså ren sinus og 300 watt kontinuerligt. Lad os prøve lige at sammenligne den her med R 600 og så lige snakke lidt om priser. Ja, jeg har taget R600 med, som jeg kalder storebrugeren fra nu af. Der er 299 watt-timer i den her. Det vil sige, at der er 43 watt-timers forskel på de her to. Hvis vi så regner med en effektivitet på omkring de 80%, jamen, så er vi jo kun 30 watt til forskel i reel energi. Det vil sige, at hvis du har en mini-nook eller en router eller et eller andet, der trækker omkring 15 watt, jamen, så kan den her altså drive det stykke udstyr et par timer ikke end den her. Men der er stor forskel. Den her vejer næsten 6 kilo, og den her vejer 3,6 kilo. Den er meget, meget nem at tage med den her. Så er der selvfølgelig et par ekstra AC-udtag her. Det kan man jo løse med en forlængerledning. Så er der et par ekstra usb c udgange her. Kontra P300 og en lampe og så er der wireless charger på den her på 15 watt og så kan den klare lidt mere solar input men reelt set så er de så tæt på hinanden så det næsten ikke kan svare sig at købe den her den her er altså federe og nu kan jeg godt lige stakke dem op her jeg synes det ser cool ud men øh, vi skal selvfølgelig have kørt noget øh, test på dem her, så lad os øh, prøve en gang at se, hvor meget energi kan jeg rent faktisk få ud af de her 256 watt-timer, som Allpower siger. Ja, der blev kørt lidt test her af to omgange. Hver powerstation blev lavet og afladet i to gange, og så byttede jeg rundt imellem testene. Så hver powerstation fik altså prøvet den her hårde test. Og den hårde test, det var den her varmblæser. Den trækker altså 343 watt kontinuerligt. Og det var der ikke nogen af de her powerstation, der havde problemer med, selvom de opgivet til 300 watt. De slog ikke fra eller noget. Så der kan altså trækkes noget energi ud af det her. Og jeg fik faktisk 210 hvad timer ud af dem her. Det vil sige, at det er en effektivitet på omkring en 83 procent. Og det er rigtig flotte tal set i forhold til, at jeg faktisk kørt på AC-udgangen. Fordi, øh, og så 343 watt. Det er en meget, meget hård test, fordi inverteren her, den arbejder altså på overdrive, når den skal konvertere DC-strømmen her til AC-strøm, og så oven i det, så trækker jeg altså 300 og 43 watt ud. Det er meget, meget hård belastning. Men det gav altså stadigvæk 210 watt-timer omkring de 83 procent i effektivitet. Så det er meget, meget flot og læner sig fint op af mine tidligere test af All Powers Power Banks og deres Power Stations. Super fedt produkt, og lad os lige snakke lidt priser. Den her står til 199 euro, og så er den på Black Friday tilbud til 175 euro. Men oven i det, så kan, så kan du faktisk stadigvæk bruge min kode REPAIR10. Så du kan få oven i hatten, kan du altså få 10 ekstra procent. Så du kommer ned på 157 euro. Det vil sige 1175 kroner for den her lille maskine her. Det er en rigtig, rigtig god pris. Så hvis du overvejer om du øh, skulle købe dig en PowerStation, så er det måske nu, du skal slå til. Har du allerede købt en, en All PowerStation, power så har du måske brug for sådan en lille ekstra en her til bilen. Der er altså rigeligt af power i den her. Hvis vi sætter det op mod for eksempel, som jeg sagde en mini-PC, lad os sige du har en mini-PC kørende med en Home Assistant, eller noget andet vigtigt, og den trækker 15 watt. jamen så kan den her faktisk drive den. Lille mini PC i omkring en 14 15 timer, så meget strøm er der i den her. Og har du noget LED lys, jamen så kan du komme op og drive det her lys i over et døgn. Selvfølgelig afhængig af hvor mange vand det, det trækker. Der kan du gå ind og lave en beregning med ChatGPT eller et eller andet. En super fed power station fra overpowers. Jeg synes faktisk, deres design er noget af det pæneste, jeg har set. Og formfaktoren her, den er perfekt. 3,6 kilo, hvor at det er 600 altså er noget tungere og der er kun omkring en 30 watt reelt forskel øh, mellem R600 og, og så P300 her og øh, de er også kommet med et øh, helt nyt solpanel det er lidt stort Æh, det kommer i sådan en fin fin carrying bag her det er et øh, 100 watt solpanel og øh, der følger også <laughs> der følger også kabler med. Hej. Øh, rigtig lækkert panel, øh, selvfølgelig 100% vind og veertæt her lige til at connecte til din øh, nye P300. Det her solpanel det koster 99 euro. Og igen, der kan du altså spare 10% med min kode også. Og i øjeblikket er der et tilbud på sådan en PowerStation og deres SP27 solpanel. Det er også et 100-watt solpanel, som det her, men effektiviteten er 23% på det solpanel, og effektiviteten på det nye solpanel er 25%. Så der er en lille smule mere effektivitet i det der, og det får I selvfølgelig også 10% på. Men super lækkert udstyr, det må jeg sige, og har du brug for noget mere strøm, så kan du altså tage deres R1500 eller deres R1500 Lite. Der får du en del mere wattimer der. De er også på tilbud. R1500 er helt nede i 450 euro og R1500 Lite som er en lille smule mindre. Den kan du altså få til under 400 euro i øjeblikket. Men gå ind og kig på Overpowers hjemmeside, og så husk den her reparti koden, fordi så får I altså oven i Black Friday og alt det her, der får I altså de der 10 ekstra procent. Jeg synes, det her er noget af... Det fedeste, Overpowers har lavet, den har præcis det energiindhold, som er nødvendigt til de her små opgaver, camping og hvad det ellers nu måtte være. At have noget ekstra strøm i sin bil til mobiltelefoner. Skal du på en længere ferie, så er der masser af strøm til ungernes mobiler og tablet i den her. Og så vejer den og fylder den altså ikke særlig meget. Sidste test i dag. Den her kan jo altså fungere som uninterruptible power supply, en UPS, da den har en reaktionstid på under 20 millisekunder. Nu er det ikke særlig videnskabeligt det her, men jeg har en blazer kørende her. Jeg har to led pærer kørende. Det kunne også være en NAS-server eller en NUC eller noget andet vigtigt udstyr. Så hvis nu jeg får strømafbrydelse hjemme i mit hus, hvad så? Der var et lille bitte blink fra den den ene LED-pære. Men ellers var der slet ikke noget at komme efter. Vores strøm kommer tilbage. Lille bitte blink fra den her, men den gik altså ikke ud. Og strømmen ryger. Og strømmen, hvis jeg kan finde hullet. Jeg får et lille klik fra min P300, det interne relæ, men ellers er der altså ikke noget at komme efter. Hvis du har meget, meget følsomt udstyr, så kan det godt være, at den her ikke kan fungere som UPS. Men til en NAS eller en NUC-computer eller noget andet, der vil jeg vurdere, at du sagtens kan bruge den her som UPS. Den kommer i hvert fald over i min reol, de her to her, og skal... Øh, strømføde min NAS-server og min øh, Home Assistant-server og nogle andre ting. Mit netværk øh, over i regionen. Så super fedt, at det her også virker. Det var alt for i dag. Kan I have en fantastisk øh, dag. Og så øh, ses vi jo altså snart igen i morgen. Hov, oh, vi skal lige have noget lys på. I morgen, så er det... Øh, Altså Black Friday, og så er jeg tilbage med en video med nogle af de bedste tilbud, jeg har kunnet finde på nettet. Og husk, det er kun penge, så så længe du har dem, så se at få dem brugt. Kan jeg, kan jeg have det godt? Vi ses snart igen. Hygge. Hej. hej.